nu er vi så på vej ind i fakta. Og her tager vi sjældent citroner. Det gør det. Og så er det blevet mandlernes tur. Så er det marcipanen, Michelle går lidt voldsomt til. Det vil vi også gerne have. Og flormelis. Og smør. Ja, og nu skal vi så skynde os ud på butikken. Michelle er rigtig stærk. Det kommer her, så kom lige ned. To teske friskpresset citronsaft. Et æg. 100 gram sukker. En fint hakket vaniljestang. En teske bagepulver. 75 gram koldt smør. 225 gram mel. Her blander vi så bagepulveret i melet. Og her hakker vi så smøren, så den bliver fint hakket, eller grov hakket. Det ligger bare det ene. Så den bliver hakket. Her ælter Michelle rigtig godt sammen. Det gælder dig om at få en fast og fylde dej, så det gælder bare om at slå hårdt til dejen, indtil det bliver en rigtig god klump, som er fast. Og her ruller vi det så ud. Rigtig godt. Så det bliver 2 mm. Og der skal bruges rigtig mange kræfter til det. Og her stikker vi dem så ud. Her har vi så taget glasur på dem. Og her har vi så lavet alle vores figurer. Og der tager vi så det overskydende dej fra. Og her er de så klar til at komme i ovnen. Og nu bliver de så sat i ovnen. Spændende. Og vi venter. Og vi venter. Så er det der, jeg tager dem ud af ovnen. Og op på en kold overflade.